Om et øjeblik ankommer vi til DR Ramachan. Alle passagerer bedes spænde sikkerhedsselen, da dit land med masser af sjov og go bang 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 bang. Vi kommer ind i storbyen, hvor alt kan ske, og det er ikke kun i storbyen, at man altid vil. Og hele byen kan du høre den eneste, og hele byen kan du møde det sygeste. Kapetrodokkerne, de får mig til at grine. Jeg hænger ud med Jakob og Signe, og op kommer der en skærm, som man altid kan se, når der går Ramachan i dit tv. To pop.